Hvad skal jeg? Tag. Ja. Skal du også, Jacob, derfra? Altså. Jeg skal ikke herfra. Nej, men du kan bare hoppe i, jo. Nej, slå du ikke. Hej, Jacob. Ja. Jo, men jeg faktisk ondt. Jeg synes, du bliver sejre og sejre i det. Hvor kommer du fra? Derfra. Her. Ja. Skal du optage? Ja. Jeg laver ikke andet. Er du klar? Yes. Ah. Siger hun så. Den er du rigtig god. Mor synes ikke, den blev så Og god lige som noget sidst. med fødderne der. Blev den ikke lige så god? Nej. Hvad laver hende der nu? Hun hopper i. Laver du også hovedspring? Ikke helt. Med låser.